Var det klart? Geo? Mm. Geo? Hallo? Geo? Yeah! Skal vi se dine tænder? Skal vi se dine tænder? Wow, wow, wow. Hvad er det? Hvad er det for noget? Skal vi se dine tænder? Geo, Geo, Geo? Hallo? Fokus? Fokus? En god pizza? Er det? Du må ikke drille hende. Du skal give hende det. Ja. Musse, rolig. Hvor blev din pizza af? Den blev væk! Ja! Skal vi tage det ud? Skal vi tage det fra hende? Skal vi det? Hej, Geo. Hej. Musse. Jeg passer lidt på. Ja. Geo, Geo. Geo? Geo? Er du begyndt at reagere på din navn, Geo? Ah! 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 Ah!